sige til Anders, vi altså begynder nu. Tak for Anders. Ja, den er 10 minutter for sengen. Nu gider vi ikke. Nu kører vi altså gerne til. Vi har mikrofonen. Hvor skal du tænde? Vi har tændt den, så tænder han den. Han tager den. Er du? Mine damer og herrer, har I glædet jer til skærmtid? Okay, okay. Er I så ikke søde at give en kæmpe stor hånd til Steffen, som der ikke nogen, der har bedt om? Hej, Næstved! Det var lidt sløv, synes jeg, ikke? Vi prøver lige igen, Hej, Næstved! Det var også sløvt. Okay, I får tredje chance. Hej, Næstved! Har I glædet jer til mit show? Nej. Har I glædet jer til skærmtid med Comkeen? Fedt. Det har jeg også. Jeg hedder som sagt Steffen, og jeg har fået den kedelige fornøjelse af at give jer lidt praktiske oplysninger. For det første, så bliver showet i dag, det bliver optaget, så hvis der er nogen, der bliver valgt op til, på scenen, så skal de være opmærksom på, at så er der en chance, deres risiko, for at de kommer med i en YouTube-video på Comkeens kanal. Det er bare lige til info. Og så skal det noget med, så skal jeg lige lave sådan en klap. Og showet, det varer cirka 80 minutter, og der er ikke nogen pause undervejs. Der er mulighed for at købe merchandise efter showet. Der er ikke mulighed for at få nogen autograf efter showet. Comkeen, han har stået og skrevet alle de her fine autografkort, som jeg har fået. Og så har jeg helt ekstraordinært sørget for, at alle Steffen-fans i salen kan få et billede sammen med mig efter showet. Og skulle der sidde en enkelt Comkeen-fan, der tænker, at jeg kunne også godt tænke mig et billede med Comkeen, så kan vi også godt finde ud af det. Men jeg kommer herop efter showet og fortæller jer, hvordan vi gør. Og så har vi lavet sådan et moderne, fint hashtag skærmtidtur, som vi meget gerne må bruge, hvis I deler noget på sociale medier. Så lover jeg, at Comkeen nok skal se det. Og det var sådan set alt for mig. Nu skal vi til det sjove. Så jeg skal have jer til at give en kæmpe hånd. Tusind tak. Det var meget imponerende. Jeg har jo som sagt selv været YouTuber engang. Jeg havde 100 subscribere på YouTube. Jeg var i gang med at bygge en kæmpe kanal. Og ved I, hvad der så skete? Hvad tror I, der skete? Nej, jeg blev desværre ikke hacket. Min mor fortalte mig, at jeg skulle på revisorskole. Det var den karriere. Men jeg tror, hvis jeg var blevet ved, så tror jeg, at jeg kunne have blevet Danmarks bedste YouTuber. Tror I ikke? Hvor mange af jer har 100 subscriber på YouTube? Det tror jeg ikke på. Det krævede virkelig meget arbejde. Jeg tror, at hvis jeg var blevet ved, så kunne jeg have blevet meget større og meget bedre end Comkeen. Det er jeg helt sikker på. Og ved I hvad? Så var det mine videoer, jeg så hver morgen. Så var det mit merchandise, jeg havde på. Så var det mig, der rejste hele Danmark rundt og optrådte på alle de store scener. Simon? Du har Comkeen sæt på. Jeg har noget, jeg altid har drømt om at prøve. Okay, hvad er det? Kan du lige prøve at gøre noget med den der? Velkommen til Steffens store show!
kan da ikke bare buge af mig. Det er mit show. Ej, I kan ikke bare buge af mig. Tror I, jeg er værsinger? Ej. Okay, men jeg har skrevet en sang, som jeg har arbejdet på rigtig længe, som hedder Revisor Life, som handler om mit fede liv som revisor. Er det en, I vil høre? Er I klar over, hvor svært det er at optræde for nogen, der buer af en? Okay. Vi dropper sangen. Vi dropper sangen, og så finder vi på noget andet. Det vi gør, det er, vi spiller et eller andet. Jeg kan godt mærke, at stemningen for Steffens store show er ikke så stor. Så det vi gør, det er, at jeg finder et barn, der kan spille mod mig i det spil, jeg er allerbedst til. Tekken 3. Og hvis vedkommende kan slå mig, så lover jeg, så præsenterer jeg Comkeen. Men hvis han ikke kan, så er det Steffens store show og Revisor Life heroppe resten af dagen. Er det en aftale? Ja! Men det er jeg heldigvis ligeglad med, for det er mig, der bestemmer. Så nu, jeg skal bruge en frivillig. Er der nogen, der tør tage ansvaret for alle? Ej. Hvad hedder du? Jeg hedder Værs. Okay, du må godt komme med. Skal vi... Ej, så er det meget vigtigt, at I bare giver mig en kæmpe hånd. Steffen, har du taget Værsinger på scenen? Jamen... Han er ikke et barn. Det var det største barn, jeg kunne finde derude. Okay, jeg skal... Ja, vi skal ikke slås rigtigt. Ej, det tør jeg altså ikke. Vi skal spille mit yndlingsspil, Tekken 3. Okay, jeg tager lige computerstolen så. Har du prøvet det før? Aldrig. Okay, det er rimelig heldigt. Men hvis du bare lige kigger ud, så er der 500 mennesker, som alle sammen hæpper rimelig meget på dig. Steffen. Ej, hvor er I streng. Okay, hvem skal du være? Skal du være en tiger? Nej, jeg tror, jeg er nød. Ja. Okay, det er ånden. Jeg skal være Eddie. Nej, du må ikke tage Eddie. Bare tryk. Hvis du bare skriver kryds, så er vi klar. Du tog også ekstra liv. Du er en tiger. Det er en kæmpe snyd. Så er det bare vigtigt, at I hæpper på mig hver eneste gang, jeg rammer ham. Så. Steffen. Steffen. Jeg tænkte, du var så dårlig. Round two. Ja. Så. Steffen. Ej, Værsinger. Vi havde en aftale. Så er det derfor, jeg venter. Nej. Så, nu. Hvorfor flyver du hele tiden? Steffen. Nej. Rolig nu. Jeg gav ham bare en chance. Så. Steffen. Ej! Lad os se, om vi havde en aftale. Du vil også til mit show. Skal vi ikke give Værsinger en kæmpe hånd? Du må godt sætte dig ned igen.
Det var ikke lige planen. Men, altså, jeg kan også godt mærke, der sidder nogen derude, der virkelig har glædet sig til Steffens store show. Så skal I lige vide, er I sikre på, at jeg skal præsentere Kom Kien? Jeg har bare ikke lyst, fordi den her sang... Steffen. Hvad er der? Vi gider ikke Steffens store show. Det gør vi simpelthen ikke. Ej, hvor er du... Næstved. Okay. Hvem vil I se? Okay. Vi vil gerne se Kom Kien. Jeg kan ikke høre jer. Vi vil gerne se Kom Kien. Jeg skal lige synge reviserlej, for jeg bare... Præsenterer nu for fanden. Okay. Giv en kæmpe hånd til Kom Kien! Han er efter! Hold op, hej! Hvad så Næstved? Har I glædet jer til skærmtid? Der er nogle voksne, der er lidt overrasket der, er der ikke? Lille smule. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg fik en baby for ikke så lang tid siden. Er der nogen herinde, der ved, hvor meget arbejde der er i at have børn? Det er helt vildt. Så det er bare, det er rart lige at komme på tur og bare slappe lidt af og bare spille computer. Bare lige holde en pause. Pause? Jeg har kørt over 50 show. Der edder man ikke meget pause over det. Det er knoklet, mand. Det er en pause, er det ikke? Og det er en pause. Vi sidder og bare spiller computer. Ja, okay. Altså, om ikke andet, så kan jeg se rigtig mange folk derhen, som jeg lidt føler skylder mig en babysitter-tjans eller to. Simon, har vi ikke lige et klip med Christian og sådan noget? Skal vi lige se Christian engang? Ja. Han er ikke sød? Den har jeg lavet. Er for kysser? Nå. Ej. Simon. Har vi en, hvor han ikke kaster op, måske? Men det er faktisk det der med at have en baby derhjemme, mens man skriver show, ikke også? Det er faktisk en kæmpe stor fordel, fordi er der nogen her, der ved, hvor meget arbejde der er i at få en baby til at grine? Hvor svært det er? Det er helt vildt svært. Så hvis Christian griner min joke, så griner I også af dem, ikke også? Tror I ikke? Okay, jeg har lige nogle jokes, som Christian synes er mega sjove. Skal vi lige prøve at høre dem en gang? Okay, den første, den går sådan her. Eureka! Ej, prøv at se, når Christian hører den. Han synes altså, den er fed. Eureka! Arne, okay. Jeg har flere. Den næste joke, Christian elsker, så skal man have en flaske. Og så gør man sådan, at han er klar. I ser meget bekymret på første række. Man gør bare sådan her. Okay, den landede ikke. Når Christian hører til den, ikke også? Så er han altså bare mild. Prøv at se. Ej, det er sjovt. Okay. Jeg har en til. Jeg kan ikke huske den. Jeg tror, Simon, kan vi se videoen først, måske? Kan vi gøre det? Yes. Jeg skal bruge en frivillig. Ja, kom bare. Simon. Ej, det dækker forsikringen, ikke det der? Det kan vi ikke, Simon. Du husker, hvad der skete i Silkeborg? Nej. Jeg tror, Christian ikke også på et eller andet tidspunkt, så bliver han jo stor ligesom jer. Og hvad skal han så? Så skal han til YouTube, skal han, ikke? Ser I meget YouTube herinde? Men der findes jo så meget mærkeligt på YouTube. Jeg kan ikke bare slippe Christian fri på YouTube, kan jeg? Men min kanal kan han godt se, ikke også? Ja, der er ikke noget uhyggeligt eller noget. Nej, vel? Nej. Se, vi har taget nogle klip med. Så, se, den vil as. Den vil as. Der vil gå ved dyrene. Hvad det betyder? Udropstegnet. Se. What the crap? Jeg redde den. Simon. Jeg redde den, og så åd den mig. Hvor min riffle? Ikke noget med nogen riffle, Simon. Jeg er fanget i Afrika, ikke og dyrene æder mig. Jeg mødte en tiger eller sådan noget, den åd mig. Den er ikke god, Simon. Det er nu fugleskramset væk igen. Ja, der er vi lys på om natten. Nej, det er ikke uhyggeligt. Det er ikke godt slip, Simon. Okay, det var lidt spooky. Der var et eller andet. Hva? Jeg nåede ikke at se det. Der var et eller andet, der spejlede, var der ikke? Der var ikke noget spejlet, vel? Det er ikke et spejl, det er et hul. Det kan Christian da ikke se det der, kan han? Synes I ikke, det er uhyggeligt? Jeg synes, det er mega hyggeligt bare at spille det, så må I også synes, det er hyggeligt at se. Ej.
Jeg tror, vi er nødt til at finde ud af noget skærmtid til Christian. Jeg ved ikke, skærmtid, det kender I godt alle sammen, ikke? Yeah. Der er nogen af jer, der bruger jeres skærmtid på at se mit show i dag, måske? Ej, det er altså tarvligt. Dengang jeg var barn, ikke også, der var der ikke noget, der hed skærmtid. Ved I, hvad de voksne gjorde dengang? Der løg de bare over for børnene. Det gjorde de. Så sagde de, din øjne bliver firkantet, hvis du sidder foran skærm så meget. Det passer ikke, vel? Nej. Så sagde de, din hjerne den smelter, hvis du spiller så meget computer. Det passer heller ikke, vel? Nej. Så sagde de, hvis du aldrig kommer ud og spiller fodbold, så bliver du stor og tyk. Er det plads? Nej. Nej, vi er nødt til at finde ud af noget skærmtid til Christian, er vi ikke? Jo. Skærmtid. Ved I, hvor det kommer fra, så? Hvem har fundet på det? Mig. Det er ikke mig, det kan jeg godt afsløre. Nej. Jeg har undersøgt det, og der findes noget i København, der hedder Skærmtidsinstituttet. Kender I det? Nej. Kender I ikke det? Prøv. Den er rigtig nok. Den er på Wikipedia. Sådan der findes. Sådan der rigtig. Og derinde, der har de en supercomputer, der styrer alle børn og voksne skærmtider. Ved I, hvem der har lavet den? Det har professor Skærmtid, prøv at se. Er han ikke flot? Hva? Det er ikke mig. Nej. Nej, det er ikke mig. Jeg kan jo ikke både være inde i skærmen og her, vel? Nej, det kan jeg ikke. Men jeg tænkte, vi kunne starte showet med lige at ringe til ham og fortælle ham, hvad vi synes om det der skærmtid. Skal vi ikke det? Hva? Så hvis jeg ringer til ham, så når jeg siger til, så skal I alle sammen råbe bu ind i telefonen, okay? Okay, vi ringer nu. Ikke nu. Den ringer nu. Ikke nu. Vent. Skærmtidsinstituttet, det er professor Skærmtid. Ja, goddag, jeg står over i Næstved med Mads Børn. Jeg kan godt fortælle dig, hvad de synes om skærmtid. Yes. Navnet er professor Skærmtid, om jeg må bede. Og så har jeg i øvrigt også bedre ting at tage mig til, jo, end at tale i telefon med sådan en som dig. Ved du ikke, at det er mig, som styrer supercomputeren, jo. Som bestemmer alle børn og voksne skærmtid i hele verden? Det arbejder jeg med hele tiden. Det er mig, der styrer den, og det er mig, der bestemmer, hvor meget skærmtid folk har. Og hvis I skal forstyrre mig, så kan det være, at I mister jeres skærmtid hele resten af året. Vi mister vores skærmtid, det vil vi ikke, vel? Simon, læg på. Tænk, hvis vi mistede vores skærmtid. Nej, jeg tror ikke, vi skal forstyrre ham mere i dag, vel? Skal vi ikke bare lade være med at forstyrre ham mere, og så bare komme videre med showet? Jo, vi har sikkert set det sidste til ham, ikke også? Jo, jeg kunne godt tænke mig at høre, om der er nogen af jer, der kender sådan en her. Simon, den er ikke ægte. Den er ikke sat til. Vi har ikke taget dynamitten med. Bare kom tilbage. Det var bare en sjov måde at komme videre til næste del af showet på, fordi jeg skal bruge 3 børn, som var med til at springe noget i luften op på scenen. Er nogen der ved det? Steffen, kan du finde 3 børn? Steffen finder 3 børn, og så skal man bare råbe Steffen, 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 Steffen. Steffen, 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 Steffen. Har du fundet 3 børn? Jeg skal bare lige stribe den der. Hvad? Ja, kom. Hvad? Steffen. Har han fundet nogle børn, tror jeg? Ja, jeg skynder mig. Okay. Og så skal jeg have Steffen. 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 Så. Kom, Kine, så har jeg fundet 3. Jeg kan se 1 barn, Steffen. Ja, men der, det er jo en stor sal. Der kommer en. Skal vi ikke lige give børnene en kæmpe stor hånd? Hva? Lad os gå og sætte jer ned. Okay. Så skal vi bruge. Skal I bare se her. Reglerne er simple. Der er aldrig nogen, der vælger lorten først. Det er der bare ikke, Simon. Prøv at se her. I får en af dem her. Værsgo. Okay, det er super. Så er det jer 3 mod mig. Det gælder om at springe hinanden i luften med bomber, og jeg er den røde, okay? Og hvis I lige sætter en bombe på cirkel her, så vil jeg flytte mig. Hvis jeg var jer, ja, så går det galt. Så prøv at se her. Jeg kan jo lige starte med at vise, hvordan man gør. Sådan, jeg springer lige noget i luften her. Der, så går vi lige ned til lyseblå. Har I været, så har fundet ud af, hvem I er? Super, det er godt for mig. Så prøv at se her. Så, der var en, der trykkede på et eller andet der. Simon! Der er nogen, der... Det er ikke mig.
Det er ikke mig. Det er snyd. Det tæller altså ikke, det der. Sådan. Okay, man må kun trykke på de her. Okay. Okay. Sådan der. Hvis jeg havde været død der, så havde det ikke talt, vel? Nej, det havde det altså ikke. Det havde det ikke. I sætter bomber på cirkel. Okay, det vil jeg bare lige sige. Sådan der. Sådan, lyset går i gang. Okay, der er lyset. Sådan der. Yes, der er blevet. Sådan der. Det var meget nemmere efter at vise dem, hvordan de satte bomber. Så prøv at se her. Jeg kommer lige ned til sort dernede. Jeg ved ikke, hvem der er sort, men du sætter bomber på cirkel. Sådan. Okay. Cirkel er der. Sådan. Okay, så vil jeg flytte mig nu, så nej. Sådan der. Sådan der. Prøv at se her. Jeg tror, jeg vinder. Prøv at se her. Er du klar? Hallo? Stop med det der. Hallo? Hvem er det? Au! Sådan der. Er det ikke flot? Ah, det var flot. Det var flot. Sådan. Men det første tre, så jeg ikke vundet endnu. De har stadig en chance. Måske. Okay, nu skal I gøre ekstra gode. Jeg synes, blå er gået i stå. Okay, det er fint. Åh, den skal man ikke tage, den der. Sådan der. Sådan der. Åh. Oh. Hallo? Nej. Tæller det? Ej, det gør det altså ikke. Okay. Okay. Nu gør jeg mig ekstra god. Sådan der. Skal vi bare lyseblå. Har du fundet ud af, hvordan man gør? Fordi så går lige ned og slår dig ihjel hernede. Med en bombe. Okay, så prøv. Giv mig lige to sekunder. Skal jeg lige, hvis det er noget fedt. Så. Jo. Sådan der. Og klar, lyseblå? Åh, oh, det er, jeg skal have dit. Hallo? Stop. Sådan, nu kommer. Hallo? Hold op med det der. Lyseblå. Sådan. Ej, det er ikke flot. Hva? Ej, det var flot. Sådan der. Hallo? Stop med det der. Ja. Sådan der. Så skal vi... Au! Jeg er okay. Ej! Tæller det? Ej, Okay. Så lys og blå, så er du på vej nu. Sådan der. Så tager vi blå i stedet for. Det er meget nemmere at tage blå. Vi starter med blå. Sådan der. Så skal jeg bare se her. Hvis jeg taber nu, så er jeg jo tabt. Nej, det kommer ikke til at ske. Prøv at se her. Vi tager det stille og roligt. Går vi lige hen og viser blå, hvordan man gør, ikke også? Så, er det der lyser blå? Okay, det er ikke så godt for mig. Du virker meget selvsikker. Blå. Hold op med det der! Ej! Tæller det? Okay, skal vi lige give børnene en kæmpe stor hånd for at være med? Og var I gode? Lad os gå og sætte jer ned igen. Tusind tak, fordi I var med. Det er bare... Hele næste del af showet handler om, hvor nemt det er at vinde over børnene. Så nytter det ikke noget, de vinder over mig. Vel? Hvad var det? Hvad betyder det der? Har jeg mistet min skærmtid? Men... Vi er jo lige startet. Hvordan kan jeg miste min skærmtid? Nej. Det må altså være en fejl, tror jeg ikke? Og jeg tror, jeg ringer til deres hotline, og så spørger jeg lige en gang, okay? Det må være en fejl. Her skærmtid, det er Comkeen over for Næstved. Det er fordi, jeg har ikke mere skærmtid. Jeg kan ikke forstå, hvorfor. Så hvis du lige gider kigge i supercomputeren, der må simpelthen være sket en fejl. Og så lige vender tilbage med noget skærmtid, så vil det bare være fedt. Kære lille Comkeen. Sådan noget. Okay, vi venter bare lige 2 minutter, til han ringer tilbage. Skal vi ikke gøre det med gode nyheder? Nej. Jo, vi kan ikke komme videre uden skærmtid. Comkeen? Ja? Der er så kommet en besked. Skal vi lige høre beskeden? Ja. Okay, lad os lige høre, hvad han siger. Okay. Ja, goddag. Det er herr Skærmtid. Jeg mener professor Skærmtid her. De har ringet for at spørge, hvorfor de ikke har mere skærmtid tilbage. Og jeg har været i supercomputeren for at se det. Og det jeg kan se er, at der for lidt siden er spillet Bomberman, og for lidt længere tid siden er spillet Tekken 3 på din skærm. Og derfor så har du så selvfølgelig ikke mere skærmtid tilbage. Det siger sig selv, hvis man bruger al sin skærmtid, så har man ikke mere skærmtid tilbage. Vel? Så, ja, så det er det. Tak fordi vi ringede. Ring venligst ikke igen. Ja. Har man hørt med? Så har man selvfølgelig ikke mere skærmtid. Vel? Vi har da ikke spillet Tekken 3. Vi har da kun spillet Bomberman, har vi ikke? Ja? Har Steffen spillet på min computer?
Har Steffen brugt den skærmtid, jeg skulle bruge? Nej. Nej, Steffen, kom lige her en gang. Steffen, kom. Kom. Steffen, vi har ikke mere skærmtid, og de siger det, fordi du har brugt den til at spille Tekken mod en eller anden. Mig? Løsninger. Ej, jeg har, det kender jeg ikke noget til. Han siger, han ikke har gjort det. Okay, men det var fordi, der sad en lille dreng ude blandt publikum, der hed Ivan, og han sagde, jeg er den største Steffen-fan i Danmark, må jeg ikke please komme op og spille med dig? Er det rigtigt? Nej, det passer ikke. Det var bare et lille spil, jeg vandt på ingen tid. Steffen? Vi er nødt til at give ham en eller anden straf, er vi? Nej, det er der ikke. Nej. Okay, en lille straf. Steffen? Ja. Du er fyret. Er jeg fyret? Ja, det kan vi ikke. Hvis jeg ikke er med i show, så er jeg bare revisor. Ja. Giv ham en lille bit hånd. Sådan. Det var da rigtigt at gøre, ikke? Og det var i orden. Fordi nu ved vi jo, at det var en fejl, at vi ikke har mere skærm. Så det var Steffen, der brugte den. Så kan vi bare ringe til professoren og få den igen. Ikke? Jo! Jeg tror altså, han er en rimelig mand. Nej, det er vi nødt til. Vi prøver lige. Sig mig engang, det var sgu da utroligt. Kan man ikke få et øjebliksfred her? Det er herr Skærms, det er professor Skærmtid her. Tak. Herr Skærmtid, det kom Kino over for næste ved igen. Det var fordi, det var Steffen, der brugte min skærmtid. Det er slet ikke mig. Det var en fejl. Så må jeg godt få skærmtiden igen, ikke? Prøv nu at høre her. Hvis alle kunne komme og fortælle mig, at det virkelig ikke var dem, der havde brugt deres skærm, men en eller anden dårlig ven, som ham Steffen lyder til at være, så ville der ikke være noget, der havde skærmtid mere. Så kunne alle jo bare snyde, vel? Og så kunne min supercomputer slet ikke følge med mere. Det er ikke en supercomputer. Det er kun en supercomputer. Så du har ikke mere skærmtid, men du er sjov at se på. Det må jeg give dig. Og det er også synd for børnene, hvis ikke de får noget ud af det her show. Det, jeg tror, jeg vil gøre, er, hvis du kan spille mit yndlingsspil, så kan det være, du kan få mere skærmtid tilbage. Men så skal du også klare minevognsbanen i Hugo-spillet. Ja, det må du gøre. Ja. Og så får du mere skærmtid tilbage. Og så vær sød ikke at forstyrre mig mere. Jeg har meget travlt, ikke også? Hallo? Så dum YouTuber på min telefon. Hallo? Hvad? Forstod I, hvad det var, vi skulle? Kender I godt Hugo? Simon, kan vi overhovedet spille Hugo? Jamen, altså, vi har jo taget en PlayStation med. En PlayStation 1? Ja, prøv lige tag den der controller. Hvorfor er der en snor i den? Du må ikke gå for langt. Okay. Skal vi lige lynhurtigt spille Hugo? Og så få vores skærmtid tilbage? Okay. Jeg er jo professionel gamer, så jeg tror ikke, jeg klarer den første forsøg. Ej, det tror jeg så nok. Ja, prøv at se, det her, det bliver nemt. Jeg har ikke prøvet det før, men jeg tror også, det bliver nemt. Okay, er I parate? Alle sammen husk kortet, så vi ikke får vildt, okay? Ej, sådan. Okay, så man kan hoppe. Man kan dukke sig. Duk. Tæller det? Jeg dukkede mig. Okay, det må være en fejl. Okay, husk kortet, okay? Alle sammen husk kortet? Super, okay. Man kan også gå til siderne. Dukke. Så nu bliver det nemt. Okay, man kan hoppe. Nej. Sig mig engang. Hvad tror de egentlig, de har gang i? Jeg spiller da Hugo. Det er da ikke sådan, man spiller Hugo. Sig mig engang, har de aldrig set televatoren? Nej, prøv at se her. Man bruger sin telefon til at styre Hugo-karakteren på. I godt? Det kan min telefon ikke, det der. Hvad mener de med, at de ikke har en telefon? De taler da i en telefon nu. Ja, der er ikke nogen knapper på. Er der ikke knapper på? Nej. Hvordan? Det. Okay. Hvad nu hvis i stedet for telefonen, så får du salen til at fortælle dig, hvad du skal gøre. Salen. Så du ikke må kigge på skærmen, men hele salen skal råbe til dig, når du skal hoppe og gå til højre eller venstre. Er det en god idé? Nej, det tror jeg altså ikke er en god idé. Det er en god idé. Gør sal. Ja, se bare der. Salen synes, det er en fantastisk idé. Så forstyrr mig så ikke mere og spil Hugo. Ja, skal vi nok. Så i fjernsynet, tak. Okay, skal vi nok. Okay,
Okay. I forstod godt, hvad vi skulle, ikke? Okay, jeg må ikke kigge på skærmen. I skal råbe til mig, når jeg skal gå til højre og venstre og dukke og op, ikke også? Okay. Er I klar? Okay, husk at jeres højre og min venstre, okay? Sådan. Så er vi i gang. Okay, den kører nu, den kører nu. Er vi i gang? Alle sammen husk kortet, okay? Okay. Jeg er klar nu. Dukke. Dukke. Nej. Det. Åh, du vil starte forfra igen. Det er altså nemmere, hvis vi alle sammen råber på samme tid, okay? Så samme tid, så højt I kan. Okay, og I kan ikke bare råbe til siden. Nej. Jeg skal bruge den ene side og den anden side. Dukke. Hoppe. Dukke. Dukke. Yes. Yes. Ja. Hvad for en tid, altså? Ja, okay. Er du ved at få kolde fødder? Vi kan godt. Slap af, Hugo. Du skal ikke skille mig ud. Jeg gør mit bedste. Okay. Er I klar? Dukke. Højre eller venstre? Yes. Sådan. Hop. Nej. Sig mig en gang. Sagde jeg ikke, at de skulle klare banen for ikke at misse deres skærmtid resten af året? Og hvad gjorde de? De klarede ikke banen. Sig det er simpelthen for dårligt. Nu prøv at høre. Det er ikke mere brugbær. Prøv, klokken er nu. Men... ja, den er nu det, den gang er. Og I har ikke mere skærmtid tilbage resten af året. Og det gælder både børn og de voksne. Ja, og så er det venligst værd med at forstyrre mig. Jeg har faktisk meget... kæmpe bud! Og tag mig til. Gør professor skærmtid out. Hvad? Vi kan da ikke have... vi har det helt show, vi skal lave. Vi kan da ikke have noget skærmtid, vel? Hvad? Hvad kan vi lave? Vi har stadig 40 minutter endnu. Hvad kan vi lave uden skærmtid? Skal vi synge en sang? Okay. Det er bare 40 minutter lang tid at stå spændt. Okay, det kan vi godt. Yes. Vi kan lige tage en sang, og så kan vi se, hvor lang tid vi er tilbage. Skal vi gøre det? Okay. Skal lige den her. Det var godt, jeg tog gitaren med. Okay, hvis jeg skal spille en sang, ikke også? Så er det altså vigtigt, at I alle sammen synger med. Ellers bliver det super akavet for mig heroppe, okay? Er I klar til at synge med alle sammen? I kan den godt, også forældrene, det lover jeg. Er I klar? Hey du, det er kongen her. Se nu med, så I kan lade. Bare man kan klare op. For jeg er rimelig bro. Ikke okay, jeg er mega god. Det er ikke bare en hobby. For eksempel her, hvor jeg er inde på en skole. Jeg skal forbi min lærer uden at blive set. Men hey, hvad er nu det? Det galt ikke. Jeg var ikke klar. Jeg var i tvivl om hvad man skulle. Så jeg testede bare detaljer. For jeg skulle bare se om man kunne dø. Jeg er klar til sådan i første forsøg. Jeg har Elin med. Vi drøner hurtigt afsted. Men han skal bare lige lære det. Elgen er sommerlejr. Jeg hænger på hans skuldre. Men han kan slet ikke bære det. Vi kravler rundt på nogle skiver af ost. Det giver mig lyst til at spise en toast. Vi kravler op, så vi skal nok kure ned. Men hey, hvad er det for et sted? Det gør det. Jeg viste bare hvad man skulle. Det jeg skulle bare. For Elin fik mig til at grine lidt. For når jeg spiller sådan en bi, er jeg nummer et. Og jeg har lavet en fælde til at fange Elin. Så nu har jeg vundet. Galt det. Jeg er number one. Jeg
Jeg fik fat i Allans stof, så Ellen han er done. Hun talte mig, jeg laver lige et trick på lige den her. Men vel, jeg kan noget af det? Nej, det gal ikke. Spillet er defekt. Spanien ikke var fyldt med boks, så havde jeg klaret det perfekt. For jeg skulle bare se, om man kunne dø. Jeg klarer altid sådan en at blive første forsøg. Men jeg var ikke klar. Jeg vidste bare, hvad man skulle. Det her skulle man bare ikke. Der er ingen, der er så god som mig. Hvis der skærm, så bliver min sund. Og så brokker han sig. Tusind tak skal I have. Hvor var I gode. Okay. Okay, det var 3 minutter. Så vi kan selvfølgelig bare tage den igen, men det bliver også et langt show, så jeg føler bare, det er ikke min skyld, vi ikke har noget skærmtid, vel? Er det ikke uretfærdigt? Har vi ikke fortjent mere skærmtid? Skal vi ikke bare råb, indtil vi får mere skærmtid, ligesom derhjemme. Ja. Ja? Jo. Skærmtid, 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 skærmtid. Hvad er det her for en larm? Hvad griner du af? Steffen. Hvad laver du her? Hvad mener du, hvad jeg laver her? Jeg fyrede ham, gjorde jeg ikke? Ja. Men jeg har fået nyt job i mellemtiden. Hvorfor ligner du en pølse, den mand, de har lavet? Altså. Hvorfor er du så streng? Ved du hvad? Det der, ikke? Det kommer du til at fortryde, du gør. Hvad mener du? Hvem ringer du til? Hvad laver du? Steffen? Ja. Hvad laver han? Det er Steffen. Steffen Severinsen. Hvad? Jamen, det er bare fordi Kom Kien, han driller hele tiden. Nej, det gør jeg altså ikke. Han siger, at jeg ligner en pølse, den mand, de har lavet. Jamen, jeg gider ikke mere. Det skal stoppe nu. Steffen. Det skal stoppe nu. Ja. Ja. Det er en aftale. Hvem snakker du med? Det var din mor. Hun synes, du skal opføre dig ordentligt. Nej, det var det altså ikke. Hvem kigger du på ud af for? Ikke for noget. Dette er en servicemeddelelse fra Institut for Skærmtid på Københavns Universitet. Professor Skærmtid, det er mig. Som I nok alle sammen ved herinde i salen, har I ikke mere skærmtid tilbage. Men så begyndte ham Kom Kien at synge en sang. Og jeg ved ikke, hvad der var værst. At se ham ikke være god til at spille computer eller synge en sang. Men jeg tror, det var at synge en sang. Så derfor så vil jeg gerne give jer en sidste chance for at vinde jeres skærmtid tilbage. Okay. Hvordan kan man få mere skærmtid? Det kan man blandt andet ved at lave sine lektier. Nej, det gider vi ikke. Har jeg sendt min meget dygtige assistent Steffen hen til jer for at hjælpe jer med at lave lektier. Hvis I klarer den, får I måske noget skærmtid tilbage. Men under alle omstændigheder, så skal I behandle min nye assistent godt. Han er meget, meget dygtig. Meget dygtig. Godt. Det er han, ikke? Og Steffen, gør så dit arbejde ordentligt. Godt. Ikke svigt mig. Ikke skuff mig. Steffen, har du fået job for professor Skærmtid? Ja. Men hvorfor? Hvad mener du med hvorfor? Du lige står og fyrer mig foran hele salen. Jeg mener, hvorfor ligner du en pølse, den mand, de har lavet? Hold nu op! Hva? Det er ikke sjovt, det der. Vil I ikke gerne have mere skærmtid? Jo. Og hvordan får man mere skærmtid? Det gør man ved at lave lektier. Men det er søndag. Jeg har altid lavet lektier på en søndag. Og jeg har taget 9 lynhurtige fag, vi skal igennem. Det er jo helt pensum til 6. klasse, det der. Jamen, synes du ikke også, det var på tide, du bestod 6. klasse? Nej. Skal vi lige lynhurtigt lave lektier, og så få vores skærmtid tilbage? Okay. Og det er meget, meget vigtigt, at I hjælper Kom Kien med at lave lektier. Kom Kien har aldrig selv lavet lektier. Det er derfor, han er blevet YouTuber. Nej.
Er du klar, Kim Kim? Er I klar? Jeg er klar. Hvorfor lige nu en, der vil lave pølser? Jeg er klar. Jeg er klar. Vi skal have geografi. Hvorfor står du og hopper? Jeg er bare klar, ikke også? Hvad hedder den by, vi står i lige nu? Næstved. Næveren, ikke også? Yes. Næstved. Næstved er korrekt. Yes. Sådan. Det var en god start. Ja, det er meget flot, du ved, hvor du er. Det er ikke jeg sikker på, du har vidst, hvis barnen ikke har været her. Oh. Vi skal videre. Vi skal have et sprogfag. Engelsk. Er det noget, du er god til? Yes. Kan du sige andet end yes på engelsk? Yes. Yes. Are you ready? Hvad? Er I gode til engelsk? Yes. Så håber jeg, I kan høre... Yes. Så håber jeg, I kan høre, at Kim Kim har brug for lidt hjælp. Vi... Vi skal have engelsk. Yes. Du siger yes hele tiden. Yes. Hvad hedder den engelske konge? Charles, gør han ikke? Er det ikke Charles? Jo, han hedder Kong Charles. Kong Charles? Kong Charles, ikke også? Kong Charles, yes. Er desværre forkert. Nej. Er det det? Hedder han ikke Charles? Når man har engelsk, hvad snakker man så? Man snakker engelsk, så hvad hedder han? Hele salen vidste, at han hed King Charles. Er det ikke lidt snyd? Nej. Nej, nej, nej. Den er lige på vippen, Steffen. Okay. Vi skal videre. Tysk, er det noget, du kan snakke? Er der nogen af jer, der kan snakke tysk? Så ræk lige hånden op, fordi så ved Kim Kim, hvem han skal... I må også godt pege på jeres forældre, ja. Hvis de er gode til tysk. Nej, masser. Det bliver ikke noget problem. Det bliver ikke noget problem. Super, der er mange hænder. Ja. Okay, jeg får trøstningsfuld. Ja. Kom, Kim, hvis du er klar. Hvad? Hvis du er blød. Klar. Vi skal have tysk. Hvad hedder den mandlige el på tysk? Hvor er alle fingrene? Hvor blev hænderne af? Okay, der... I råber bare, hvis I ved det. Der... Mandige... Der mandige elsk. Hvad? Der er mand, ikke elsk. Der er mand, ikke elsk. Det er rigtigt. Hvor mange s'er er der til sidst? To. Kun to? Okay, du, så jeres endelige svar er, der er mand, ikke elsk. Der er mand, ikke elsk. Der er mand, ikke elsk. Det er desværre forkert. Er det det? Ja. Hvad hedder han så? Han hedder Daniel, ligesom på dansk. Nej. Ej, undskyld. Jeg glemte også. Nu glemte jeg selv. Han hedder selvfølgelig Daniel. Ej, det er et snydespørgsmål, er det ikke? Nej, jeg har ikke været snyd. Det er et snydespørgsmål. Det er et snydespørgsmål. Vi skal til endnu et sprogfag. Fedt. Og nu ryger vi over i et sprogfag, som jeg tænker, du kan snakke. Vi skal have dansk. Yes! Sådan. Det er ikke dansk! Ah, jeg er god til dansk, ikke? Nemt. Semi. Vi skal have dansk. Hvad skal man have spurgt, hvis man staver det i gjort? Sin ende. Hale. Der var en, der sagde hale derude. Nej. Det er der ende. Ja. Ende. Det er hale. Jeg skal have svar. Ende eller hale? Den, der staver det i gjort, skal have sin ende smurt. Yes. Ende er fuldstændig rigtigt. Åh, oh, hvordan? Det var meget modigt. I prøvede at snyde mig med hale. Man har ikke en hale. Jeg troede, det var en fynsk ting. Nå.
Kom på, Kine, vi skal videre. Okay. Historie, er det noget, du er god til? Jeg elsker historie. Det forstår jeg faktisk godt. Vidste I godt, at Kom Kine er så gammel, at han er for dengang historie blev skrevet? Hvad? Ej, det er tavlet. Det er ondt. Ej, det er ikke sandt tavlet. Det er fuldstændig sandt. Vi skal have historie. Okay. Hvad hedder den mest kendte person fra byen Lønneberg? Emil. Nemt. Emil. Men hvad hedder han til efternavn? Emil Lønneberg, selvfølgelig. Så han hedder Emil Lønneberg fra Lønneberg? Ja. De har da opkaldt byen efter ham, selvfølgelig. Hvorfor er de så ikke kaldt Herlev for at komme kigen? Det kan også være, de gør det. Emil Lønneberg fra Lønneberg, det er desværre forkert. Er der nogen, der ved, hvad han hedder? Kom, Kim, prøv at høre. Der er nogen, der siger Svensson. Hvis du nu går ud blandt publikum, og så finder dem, der har det rigtige svar, så kunne du være, at I fik nogle rigtige. Det siger du bare, fordi han er fra Sverige. Hvorfor ved publikum det så? Nej. Svensson er det. Han hedder Svensson. Det er et snydspørgsmål også. Ja, det er også snyd. Hver gang du har noget forkert, så er det snyd. Yes. Snyd. Okay. Nå, vi skal videre, og vi skal til mit yndlingsfag. Er der nogen, der ved, hvad det er? Frikvarter. Frikvarter? Ej, jeg har aldrig holdt frikvarter. Det er nemlig matematik. Der kan man ikke snyde, vel? Hvad er 2 plus 2? 4. Se bare det her. 4. Er du sikker? Ja, det er 4, ikke også? Yes. 4. 4 er desværre forkert. Nej, det er det ikke. Kom, Kim. Du gav mig ikke en chance til at læse spørgsmålet færdigt. Jeg ville have sagt, hvad er 2 par sko plus 2 par sko, og ja, det giver 8 sko. Nej. Det er snyd. Ej, det er ikke snyd. Og det er snyd spørgsmål. I har 4 forkerte nu. Så hvis I svarer forkert en gang til, så får I desværre ikke mere skærmtid. Okay, vi kan godt få resten rigtigt, ikke også? Ja. Men det gode er, vi skal til Kom Kiens yndlingsdag. Er nogen, der ved, hvad det er? Idræt! Yes. Ej, har I kigget på ham? Det er nemlig IT. IT, hvad er det? Det hed EDB, dengang du gik i skole. Gamingfaget. Vi skal have gamingfaget. Okay, jeg er klar. Det bliver nemt. Vi skal have IT. Okay. Hvilken af disse kan man ikke spille Roblox på? PC, PlayStation 4 eller Nintendo Switch? Switch, ikke også? Det er Nintendo Switch. Det. Der er mange, der siger PlayStation derude. Ah, det er det ikke. Det er Nintendo Switch. Kom, Kine, jeg skal have et svar. Nintendo Switch. Yes. Kom, Kine. Hvis du havde sagt PlayStation. Ja. Så er det været forkert, for Nintendo Switch er rigtigt. Yes. Det var lidt et skydespørgsmål, fordi man har faktisk kunne spille det på PlayStation siden oktober. Det var lidt et skydespørgsmål. Det var meget flot. Vi skal videre, og nu skal vi bruge hele sagen til. Vi skal nemlig have det fag, Kom Kien aldrig har været til. Hvad tror I det er? Hvordan kunne I vide det? Og som I kan se, så skal Kom Kien bruge hjælp fra jer alle sammen. Hvad skal jeg lave? Kom Kien, jeg skal have dig til at lave 10 sprællemænd med hele salen. Hvad? Sæt i gang! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Woo! Hold op. Meget flot, Kom Kien. Meget tak. Flot. Men tak. Hvad? Jeg sagde hele salen. Og jeg står i hvert fald og kigger på en, der ikke tog nogen sprællemænd. Ah, motorvilde, hvor gider du lige hister ned? Ja, så skal du snakke. Man kan ikke tage sprællemænd siddende. Det kan jeg da godt. Simon, du ødelægger det. Nej. Vi skal have en chance til. Ah. Skal jeg så lave med sangen?
Vil I gerne give Simon en ekstra chance? Så er det hele sangen. Så skal I også alle sammen lave sprællemænd sammen med Simon og Kompien. Okay. Simon, er klar? Okay. Der er nogle forældre, der ikke ved, hvad de gør. Sæt i gang! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ja! Har du kurs, Simon? Sådan. Er du okay, Simon? Kan vi lige have en pause 5 minutter? Nej, der er ikke pause i showet. Der er ikke nogen pause i showet. Det er selv godt. Ja. Men Simon, jeg synes, du skylder hele salen en kæmpe hånd. Ja, var du god. Sådan. Så er vi nået til det sidste og afgørende spørgsmål. Er der nogen, der ved, hvad vi mangler? Vi mangler hjemkundskab. Og jeg ved, at Kompien er mega god til at lave mad. Der er faktisk kun én ting, han er bedre til. Ved I, hvad det er? Nej. Og spise det. Vi skal have hjemkundskab. Hvilken af følgende kan man ikke komme i en burger? Fisk, sennep eller ananas? Ananas. Jeg tror altså, det er ananas. Er det ikke ananas? Ananas. Og fisk. Ananas. Er du sikker? Ananas. Ananas er fuldstændig rigtig. Yes! Sådan. Hold nu op. Et comeback, kom Kim. Det var virkelig flot. Yes. Du er ikke så dum, som jeg troede. Vi skal til eksamen. Og er der nogen af jer, der har været til eksamen før? Så er det bedste, man kan, det er at komme til eksamen til mig hos mig for første gang. Okay. Og kom, Kine, det er vel din første eksamen i 30 år? Nej. Vi skal til eksamen. Hvad laver du? Eksamensspørgsmålet er, var det en god idé at fyre mig? Nej, det var ikke det, der stod. Det var det, ikke også? Det var det, der stod. Yes. Det var det. Ej, det var det. Dette svar er desværre forkert. Farvel, I får aldrig mere skærmtid. Steffen, har vi så... Så har vi lavet lektier til ingen verdens nytte? Jeg tror ikke, han har tænkt sig at give os noget skærmtid, uanset hvad. Jeg tror, han kun tænkte, at han ville snyde os, vil han ikke? Jo. Der er kun én måde, vi kan få mere skærmtid på. Jeg tror... Jeg er nødt til at tage på en farlig mission og ødelægge supercomputerne, ikke? Yes. Okay, men den er over i København, så jeg skal lige om bag scenen og sådan noget. Men jeg har taget... Se, vi har taget den her med. Så I kan følge med i alt, hvad der foregår. Er det ikke smart? Hva? Okay. Jeg går om bagved, finder supercomputeren, og så melder jeg tilbage. Jeg tænder lige snart, jeg om bagved. I mellemtiden, ikke også? Hvis Steffen kommer ind på scenen, ikke? Så skal I råbe bu. Alt, hvad I kan, mens jeg er væk, okay? Okay. Rette meget, okay? Okay. Jeg tænder lige, når jeg kommer ud bagved. Så jeg kommer lige om 5 minutter. Okay. Okay, der er meget mørkt heromme. Men jeg tror... Åh, hvad er det her? Vent lidt. Er det en labyrint, det her? Åh, nej. Der er meget mørkt. Jeg er ikke helt sikker på, hvor jeg er henne. Jeg tror... Fanden, lad mig lige prøve at få noget lys. Sådan. Det gjorde det ikke meget bedre. Det er som om... Jeg er i en eller anden form for labyrint eller sådan noget. Der er meget mørkt. Jeg tror, jeg er det rigtige sted. Jeg tror, jeg er på vej hen det rigtige sted. Men jeg ved ikke... Hvad skal der ske, hvis jeg er for vild? Åh, nej. Børn!
Børn! Børn, kom Keen. Kom Keen, han kommer desværre ikke tilbage. Han er fanget i labyrinten, der omslutter Skærmtidsinstituttet. Men, ved I hvad det gode er? Vi har stadig Steffens store show! Og jeg har glædet mig til endelig at få lov til at synge Revisor Live for jer. Fordi nu har jeg øvet mig i så mange måneder. Professor Skærmtid, hvad laver du her? Jeg hørte, der var nogen, der manglede en til at lede et show. Det kunne da være mig, kunne det ikke? Nej! Det er jo alt for gammelt til. Det er man da ikke. Vi er ikke meget hellere have Professor Skærmtids show end Steffens store show. Nej, nej. Ja. Hvorfor? Jo. Sådan. Simon, hvad er der sket? Steffen, vi skal nok finde på noget fedt til dig. Hvad skal jeg så være? Han kan være assistent, kan han ikke? Ej, jeg gider ikke være assistent. Det bliver en god assistent. Du kan stille dig også og være en god assistent. Jamen, hvad med Steffens store show? Det bliver senere. Ikke også? Mit navn er Professor Skærmtid, og der er ikke nogen her, der er mere skærmtid tilbage. Det ved I godt, ikke også? Ja. Men jeg har stadig masser af skærmtid. Så, Simon, har vi noget spil, jeg kan spille? Kan du lige med fart i? Ja, Steffen, kan du ikke finde tre børn, som vil prøve at vinde deres skærmtid tilbage herop? Nej. Hvad? Så, Steffen, Steffen, Okay. Hvad hedder du? Steffen. Kom med. Steffen. Eller gå op og se. Steffen. Steffen. Åh, jeg skal have dig. Ja. Og så skal jeg have... Jeg har fundet... Så skal jeg have dig, der får... Værsgo at sidde ned. Yes, lige præcis. Jeg har fundet et barn, Steffen. Nej, jeg har fundet tre. Okay. Men Steffen, hvad så med alle de andre børn? Er det ikke skidt? Jamen, vi kan da ikke have dem alle sammen op på scenen. Ej, hvor tarveligt. Så. Alle jer, der ikke blev valgt, råb lige buh, Steffen. Ej. Buh, Steffen. Ej, det synes jeg er strengt. Skal vi ikke lige give børnene en kæmpe stor hånd? Ja. Men, herre Skærmtid, jeg gider ikke være assistent mere. Nej. Nu synes jeg, det er tid til Steffens store show. Nej. Hvad så? Steffen, mig og børnene er alle sammen blevet enige om, at vi kan ikke lide jer med. Hvad? Steffen, du er fyret. Er jeg fyret? Yes. To gange på en yes. dag? Yes. Ej, det er virkelig Steffens dårlige dag, det her. Yes. Giv ham lige en bit hånd. Hvordan? Okay. Er I klar på at spille? Reglerne er simpelthen. I får sådan en her hver. Hvad sådan er det? Og hvis I vinder over mig, får I jeres skærmtid tilbage, okay? Ja, det tror jeg ikke kommer til at ske. I kan kende mig på baghjulene, fordi det er det eneste, I kommer til at se. Ikke også? Yes. Og for at køre, så holder I bare krydset nede, okay? Ja. Aldrig at slippe kryds. Og så, hvis I finder en bombe eller sådan noget, så kan I smide den på cirkel. Okay. Og jeg er den lille røde rev. Er vi klar? Okay. Simon, vi er klar, så hvis du lige gider starte den. Ja, det er ligesom dig. Det går ikke så stærkt. Vi er klar, Simon. Jeg kommer nu. Simon, start, hvis du lige starter. Nu. Det. Der var loader. Det skal jeg nok sige, du skal gøre dig. Okay, jeg er reven. Det ved jeg ikke. Det finder du ud af lynhurtigt. Okay. Jeg lægger mig lige for, så I lige kan se, ikke også? Sådan. Så ja, foran. Sådan der. Så samler vi bare... Hallo! Sådan. Flot førsteplads ligger vi på. Prøv lige at give... Hallo! Jeg er stadig på en flot førsteplads. Hallo. Sådan der. Er det ikke flot at ligge så for os? Hva? Jeg er jo så meget foran, jeg ikke engang kan se de andre mere. Så jeg kan ikke... Men jeg snyder ikke. Prøv at se. Prøv at se. Du giver mig en chance. Vi giver mig en chance. Jeg har fundet noget fedt. Og... Nja, det tager jeg. Så var det ikke flot? Var det ikke flot? Så. Du kan lige tage min dynamit der også. Sådan. Jeg kan godt lige skyde på hinanden i stedet for mig. Det sætter jeg pris på. Lækker. Vi husker at tage de grønne drikker, der ligger rundt omkring. Det er bonuspoint. Ja, vi tager dem. Det er bonuspoint. Yes. Så. Hallo? Sådan der.
Jeg er så langt foran jer engang. Og hvem gjorde det? Hvem gjorde det? Okay, rolig over, rolig. Okay, vi er stadig nummer et. Nu er I i nærheden af mig. Jeg ligger nummer et. Ja. Okay, det kan jeg godt se nu, Hallo? Hallo, kom tilbage. Nej. Så så man lige mig. Sådan. Okay, så man lige mig. Prøv at se. Hvis du lige stopper i to sekunder. Tag den der. Sådan. Nu er mig det igen. Var det ikke flot? Sådan. I skal ikke bruge ham. Han gør sit bedste. Hallo? Nej. Kom tilbage. Okay. Nu gør jeg mig god. Nu gør jeg mig god. Sådan der. Sådan! Jeg er langt foran. Jeg kan umuligt tabe nu. Jeg kan næsten umuligt tabe nu. Au! Sådan. Okay, sådan. Jeg er så langt foran, man ikke engang kan se mig. Så jeg er overhalet en to gange nu. Hallo? Hvad gør den der? Nej! Okay, jeg er stadig nummer et. Ja, I kan ikke nå at ændre mig. Jeg er så langt foran, I kan nå det. Så mig lige mig. Prøv at se her. Hvad var det? Nej! Stop! Yes! Nej! Okay. Stort tillykke til de tre børn, der har vundet 12 minutter skærmtid. Skal vi give dem en stor hånd? Så var I gode. Tak fordi I var med. Vær så god at sætte jer ned igen. I var mega gode. Så giv lige børnene en stor hånd. Yes, man. Der er 12 minutter skærmtid til fri afbenyttelse. Men kun til de tre børn, ikke også? Jo. Vi kan ikke alle sammen få skærmtid, bare fordi en af dem talte overhovedet. Hvad vil du prøve ind på din egen størrelse? Hvad? Hvem siger noget? Jeg udfordrer dig. Og når jeg har vundet over dig, så vil børnene og jeg gerne bede om at få al vores skærmtid tilbage. Hvad? Vel, så kom her op på scenen, så jeg kan se dig. Tror jeg godt, jeg kan vinde over ham? Hvem er det, der siger noget? Hallo? Steffen! Men, jeg fyrer dig jo. Ja! Og lige siden du fyrede mig, der har brugt al min tid på at spille PlayStation. Det virker ikke konstruktivt. Det var det heller ikke. Men nu er jeg klar til at slå dig. Jeg skal lige... Hvis du vinder, så får børnene deres skærmtid tilbage. Ja. Og hvis jeg vinder, så kom Kine min nye kæledyr. Det kommer ikke til at ske alligevel. Det kan vi godt aftale. Det er en aftale. Jeg skal nok vinde. Hvis I lover at hæppe på mig, så skal jeg nok vinde. Hvad skal vi spille? Vi skal spille mit yndlingsspil. Tekken 3. Pokémon Go? Hvad? Okay. Så hvem skal jeg være? Måske ham, den gamle mand. Han passer godt til dig. Ja, ham er. Han har et svær. Okay. Det er faktisk mit yndlingsspil, det her. Det vidste jeg ikke. Ja, det? Yes, prøv at se. Så man lige mig. Steffen! Nej! Hold op med det her. Nej! Tæller det? Nej, jeg brugte slet ikke sværet jo. Okay. Jeg har ikke så meget tid. Jeg kan simpelthen ikke vente så længe på. Nu gør mig god. Gør du dig god nu? Okay. Yes, så summer lige mig. Okay. Yes! Du har herskud! Sådan! Var det ikke flot? Sådan. Du har ikke bare stikket et svær i mig. Nu har jeg fundet ud af, hvordan man bruger sværet. Ja, det er godt for dig. Så, nu. Ej! Ej! Okay. Så, jeg har nu. Ej! Nej! Nej! Ej! Så vil børnene og jeg gerne bede om at få al vores skærmtid tilbage. Tæller det? Nej, han stod på hænder og sparkede. Det må man ikke, vel? Nej. Simon, kan vi se det langsomme gengivelse?
Yes, vi skal lige... Det gælder altså ikke. Du kan ikke kalde VAR på Tekkenspil. Det tæller ikke. Tror du, det er Superligaen, det her? Det tæller ikke, nu har jeg sagt. Er han ikke en dårlig taber? Dårlig taber. Dårlig taber. Jeg er ikke tabt. Dårlig taber. Dårlig taber. Dårlig taber. Hov. 2 sekunder. Jeg har lige fået besked fra Kamkin. Skal vi lige se den? Jeg tror, jeg har fundet den. Den står lige bag mig. Professor Skærmtids supercomputer, som styrer alt skærmtid her i verden. Det her, det er vores store chance for at gøre det af med skærmtid en gang for alt. Men jeg er nødt til at bruge noget tid på at finde ud af, hvordan jeg smadrer computeren. Så I er nødt til at holde ham hen lidt tid for mig, Steffen. Find på et eller andet, som kan holde professor Skærmtid hen, så han ikke opdager, hvad det er, vi har gang i. I mellemtiden, så finder jeg ud af, hvordan jeg tilindiggør hans computer. Steffen, jeg stoler på dig. Ikke også? Er der et eller andet, spil, I er mega gode til? Som vi ved, vi kan slå... Jeg tror, at vi skal spille Gang Beasts mod professor. Jeg skal bruge 3 børn, der vil spille Gang Beasts mod professor. Hvad hedder du? Kom med. Hvad sker der nu? Nej, kom. Så skal jeg have... Steffen. Yes, præcis. Steffen, der kommer børn op på scenen. Nej, jeg har fået lov at låne det med deres forældre. Det vi har fundet ud af, er, at det talte ikke med Tekken. Professor Skærmtid, hver gang jeg vinder over dig, så tæller det ikke. Enten så er det fordi, at jeg ikke må stå på hovedet, eller også så lå du ned, eller også var du gang med at charge din power-up, eller også kunne du ikke finde ud af at bruge sværet. Så nu tog jeg en beslutning sammen med børnene om, den blev uafgjort, og så spiller du mod børnene i stedet for. Kan jeg ikke godt vinde over børnene, tror jeg? Nej. Ja. Skal vi lige starte med at give børnene en stor hånd? Ja? Okay. Der er meget på spil. Yes. Det. Okay. Reglerne er simple. Det er jer 3 mod mig, okay? Har I alle sammen prøvet det før? Der er ingen, der har prøvet det før. Det er super for mig. Åh, nej. Okay, jeg skal nok vise jer, hvordan man gør. Prøv at se her. Vinderen er den, der sidst er i live. Jeg er den hvide kittelmand, så jeg kan lige starte med høne. Jeg skal lige vise dig noget fedt. Ej. Kom her. Så ud. Ej. Sådan. Au. Kom her, høn. Kom her. Buuu. Hvad laver du? Ej, bare bliv sømme dernede. Vel. Jeg kommer bare. Ja! Tæller det? Det talte. Med. Ej, hvem var det, der gjorde det? Var det dig? Okay, så er du med mig nu. Okay? Nej. Yes, okay. Det her er heldigvis min yndlingsbane. Nu skal vi se noget fedt. Ej! Ja, god start. Ej, der var flyvende tiger. Der var den første. Så så man lige mig. Prøv at se. Okay. Så er vi battle. Så er der battle. Ej. Ja, nej! Okay, så hjælper du lige. Kom til her. Nej, bare blive op. Ah, du kan ikke komme. Jeg kan sagtens komme op. Ah, nej, du må selv komme op. Kom her. Yes! Yes! Så skal du bare komme ned igen. Kom her, jeg kommer lige hen til dig. Jeg skal vise dig noget fedt. Ej! Kom her. Sådan. Ej! Kom her! Kom her. Uafgjort. Det er et halvt point til mig, ikke? Nej. Det er et halvt point til børnene. Nej, det kan det ikke være. Okay. Det er faktisk min yndlingsbane. Og det er også din yndlingsbane? Yes, prøv at se. Vi starter lige alle sammen med at tage en tur i Paris i julet. Det er meget solidt bygget, ikke også? Okay. Hvis I alle sammen tager jeres egen gondol, vil det være fedt. Sådan. Yes. Okay, det er ikke sådan, man gør, kylling. Yes. Det er ikke sådan, man gør. Jeg er jo ikke spændt fast eller noget.
Ej, hvad laver du deroppe? Juhu! Jeg rider i gondolen. Hvad? Så falder af. Nej, den er bygget totalt solid, den her. Hvad? Så tog man lige mig. Okay, der kommer ned nu. Så hvis I alle sammen lige finder jeres egen gondol her. Sådan. Åh, oh, hvad sker der nu? Hallo? Tænk, hvem trykker på stopknappen? Okay, jeg hopper altså lige af en gang. Ja, ja, nu. Der er noget galt med den her. Så. Sådan der. Okay, okay. Så. Ej. Det var godt, jeg hoppede af, mand. Så. Der. Ej, prøv lige at se den nu. Kom, det nu, vi skal med alle sammen. Yes. Au. Au. Jeg fik en gondol i hovedet. Yes. Sådan, var det ikke flot? Oh, hvem trykker på stopknap nu? Jeg kan da godt svømme. Se, jeg svømmer da fint. Jeg kan godt svømme, kan ja! Ej. Tæller det? Ja. Ej. Okay. Okay, det her er en af mine yndlingsbaner, ikke også? Det er også din yndlingsbane. Så hvis der er ikke så meget plads, så skal alle sammen passe på, at vi ikke falder ned. Okay, der er ikke så meget plads, blev jeg sagt. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Yes. Ud med. Ah, var det ikke flot? Var det ikke flot? I skal ikke bruge appen, de gør deres bedste. Jo, det er dig, vi buer af. Det er da ikke mig, de buer af. Jo. Nej. Skal vi lige gøre det igen? Ej, jeg kunne så gøre mig bare i hovedet. Sådan. Ej. Yes. Ud med skærmtid. Yes. Var det ikke flot? Ej, det var flot. Det var flot. Så, okay. Det her er min absolute yndlingsbane. Ved I hvorfor? Man kan lave grillkylling. Nej, du skal ikke grille nogen kylling. Jeg skal lige bruge kylling. Kom her, høne. Kom her, høne. Nej. Sådan. Kom her. Buu. Sådan. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Vi vil ikke gerne have skærmtid. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Nej! Ud med skærmtid. Ej, kom nu! Der er da ikke far heroppe. Ud med skærmtid. Jeg er bare herovre. Ud med skærmtid. Kom her, hør det. Ud med skærmtid. Kom her, hør. Ej! Så! Ud med ham! Så så man i mig. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Ud med skærmtid. Sådan. Så med skærmtid. Kom nu. Ja! Ja! Nej! Ja! Hvem er det? Tæller det? Det er tælle. Tæller det? Nej. Det tror jeg ikke. Vent lidt. Den her, det er alarmen ved min supercomputer. Men hvis der sker noget, så ved jeg ikke, hvor meget skærmtid folk har. Jeg er nødt til at løbe. Steffen, det er dit show nu. Så, ja. Min supercomputer. Ej, jeg må ikke løbe væk. Skal vi give dem en kæmpe hånd? Du må godt sætte jer nu. Okay, jeg har det. Vi kan bruge den dynamit, jeg tilfældigvis lige har taget med, til at springe en stumme supercomputer i luften. Skal vi ikke gøre det? Dynamit, kom til! Pas på, han kommer! Nice. Han kommer, skynd dig! Skynd dig væk! Jeg kan bare finde ud af... Skynd dig nu! Her, sådan der. Lægger vi den der. Og så skal jeg bare væk. Tror I, han klarer den? Skal vi ikke aftale, at hvis jeg klarer den, så får jeg mit job igen? Har jeg ikke fortjent det? Jeg håber virkelig, han kommer igen.
Nej, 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 nej. Sig mig engang, hvem har slukket lyset? Det er jo umuligt for en gammel mand som mig at se noget uden lys. Men lad mig nu se engang, hvad har de gjort her? I ser fint ud. Det ser alt sammen fint ud. Nej, vent. Fæt dog, det her! Den plejer ikke at være det. Er I klar til at synge med alle sammen? Skal Steffen have sit job tilbage? Hvor er du god, Steffen? I skal alle sammen synge med, okay? Hey dudes, det kom Kine her. Jeg sidder lige og spiller nogle af de spil, som I har foreslået. Køles med bindene op. Så bag og tag en chiller. Tag en chiller. Hvis du er en noob, så gør det ikke noget. Jeg spiller Arcade Survival, Roblox og CSGO. Og drønger også rundt i Red Simulator. Jeg er tit en noob, og jeg fejler som et fjol. Er det ikke noget for jer, så see you later. Jeg spiller det, jeg kan lide. Både koop og krig. Det er svært, så vil jeg sige. Jeg tager det kun fordi jeg lider mit hysteri. Om det er PC eller RIG. PC, det er man spis i. Hvor er I gode, Esbød? Giv jer selv en kæmpe stor hånd. Har lige lavet ulve unger med mand i hjælpe. Der er ikke nogen af os, der kan blive biologi. Store forældre, de der sunger i. Strænder vi på vores børne undtid. Vi drønner rundt og finder mad for at beskytte. Hvor det væk, så er det ikke det der fedt. Men kommer der en gang, for vi så må den ikke på snuden. Når det der er væk, så hylder vi, så det går billigt under huden. Okay, okay, klar til at hyle? Kæmpe fornøjelse at få lov til at optræde for i dag. Tusind tak skal I have. Jeg er ikke sød at give en kæmpe stor hånd til Anders på Lys og Lyd. Og til Simon på AB. Til revisor Steff. Næstved, tusind, tusind tak. Det var det aller sidste skærmtidsshow, og det var det perfekte sted at have det sidste show. Det vi gør nu, det er, at de sidste to Steffen-fans, der er tilbage, de kan få en selfie sammen med mig, og resten kan få et sammen med Comkeen. Og når I går ned her, så er det, når I kommer ned fra trappen, så starter der en lille kø. Og der står et skilt, hvor der står, selfie-kø starter. Og så kommer jeg ned med Comkeen om 4-5 minutter. Næste, tusind tak for i aften. Jeg har brug for skærm. Jeg mangler skærmtid. Jeg kan ikke gøre game mere. Hvor er min skærmtid?
Det var sidste skærm til show. Tak fordi du så med. Vi ses næste show 2025. Skærmen siger stop, men jeg har